Som lidt, Claus. Ja, det er godt. Vores næste gæst, det er Jesper Skibby. Han er den eneste danske cykelrytter, der har vundet etaper i alle de 3 store cykelløb. Han var i 90'erne en megastjerne på linje med Rolf Sørensen og Bjarne Riis, kan jeg fortælle jer, der måske ikke kan huske det, men det kan de fleste af os. Men Skibby var dopet, det er det, du fortæller i den her bog, der kom for 3 uger siden. Skibby, forstå mig ret. Godmorgen og velkommen, Jesper. Tak. Denne her bog er nummer 1 på bestsellerlisterne lige nu. Det er den mest omtalte sportsselvbiografi i årevis. Hvordan har folk reageret på, at du stod frem og sagde alt det her? Nå, men selvfølgelig, der har været forskellige reaktioner. Mm-hmm. Det er klart, og det havde jeg også regnet med. Men altså... Er det positivt eller negativt eller begge dele? Jamen altså, jeg synes, primært det positivt. Ja. Ingen tvivl om det. Men også for mine kollegaer, som sådan, ikke? Altså, cykelrytter. Der er et par stykker selvfølgelig, som... Der er vel også nogen, der er lidt nervøse. Ja, det ved jeg sgu ikke. Altså, det blander mig ikke i, men altså en som Brian Holm har stået meget frem og sagt, det skulle godt gå ud, Jesper. Han har klaret mig på skulderen, ikke? Jeg har haft meget, meget stor hjælp af Mette og Parken, for den sags skyld også. Hvor du arbejder? Ja. Må du tage en slurk vand, Jesper? Hvor du er fan. Ja. Tag en slurk vand, for du er simpelthen kommet drønende ind ad døren på grund af den her travle morgentrafik. Ja. Det har jo været nogle hårde uger for dig, ved jeg også. En lettelse for dig. Kan du beskrive lettelsen i, at du stod frem med denne her rygsæk af hemmeligheder, som du har haft i årevis? At du tog EPO og brugte en masse præstationsfremmende? Nå, men altså, det har jo været en slags, hvad skal man sige, terapi for mig selv. Mm-hmm. Ingen tvivl om det. Altså, det er jo klart, når man går og fylder i sin rygsæk hele tiden. Det lyder sådan meget... mystisk. Det er et udmærket udtryk. Så lige pludselig bliver rygsækken så stor, at så eksploderer den. Så du havde det faktisk dårligt? Jeg havde det meget, meget dårligt. Fik du det dårligere og dårligere, som tiden gik efter, du holdt op? Jeg fik det dårligere og dårligere med hensyn til omverdenen. Jeg fik det dårligere og dårligere med mig selv, og det er også det, jeg beskriver med det misbrug, jeg var ude i. Ja. Jeg havde det ikke godt. Og der måtte jeg så ty til nogle hjælpemidler, ikke? Altså, har hjulpet mig at skrive den her bog. Men du var meget længe om at beslutte dig om at skrive bogen. Du arbejdede på den lige fra det øjeblik, du holdt op, til den er udkommet nu. 6 år. Ja. Var du i tvivl nogensinde, om du ville fortælle den sandhed? Ja. Det var jeg. det var sgu... Men det kan jeg sgu godt forstå. Men du har også sagt, at der var nogle specielle mennesker, som du gjorde det af hensyn til, nemlig dine børn. Jamen altså... selvfølgelig mine børn. Mette. Parken skal også vide sandheden. Der er mange, mange ting, som ligesom skal ind over, ikke? Og skal vide sandheden. Hvad er det egentlig? Ikke? Hvad fanden er der egentlig sket? Det er en stor beslutning at sige. Nu hælder du hele dit liv ud til os andre. Jamen, jeg står også nøgen. Ja. Jeg står også nøgen. Altså, jeg står nøgen her med den her bog, ikke? Det her er den skinbarlige sandhed. Ikke? Okay. Og du kommer sgu ikke nærmere ved den. Jesper, lad os lige kigge, det må så være en 13 år tilbage, da du vinder 5. etape i Tour de France og kører helt vildt af glæde over målstregen. Vi kan lige se billederne her. Og her kommer han, Jesper Skibby. Han er vinder af 5. etape. Jesper Skibby for første gang Tour de France vinder, etapevinder i Tour de France. Når man ser det her